Upsi. Josie. Så vi... Vietnamis. Kuk. Kom indenfor. Kig omkring. Nå ja. Nå ja. Sådan der. Fedt dobbeltværelse, du har der. Hvad har du ude over byen her? Jeg har ude over byen. Jeg har et eller andet vindue. Ja, hyggeligt. Ja. Skal vi nok få udlagt senere, det hele. Ja, vi splitter byen her. Så lækker toilet, ikke? Nu skal vi lige have... Skal vi skylde det af. Lad os se mit værelse her. Det er lidt mindre, men stort set det samme. Det er jo bare lige... Lokum herude. Jeg ved ikke, om der er noget lys herude. Fanden tænder det her. Det er der ingen, der ved. Hvor er den derovre? Ellers hvad er det den her? Den er der. Så det er her, vi bor. See you on the flip side.